Alting starter et sted. Og for Johnny hedder det sted Engstrup, en lille prik på landkortet i det nordlige Jylland. Er der noget, der er sikkert i Engstrup, så er det, at solen står op hver dag. Og lige så sikkert er det, at Johnny kører til Engstrup 2:30, 5 ud af ugen 7 dage, som han har gjort det i årtier. For her i Engstrup ligger et landsbymejeri med traditioner og kærlighed til produkterne som en fællesnævner. Engstrup Mejeri er et håndværksmejeri. Og her laver Johnny sammen med sine kollegaer ægte håndbårne oste og smør. På ryggen af 125 års uafbrudte traditioner. Og ikke mindst overleveret erfaringer og fingerspidsfornemmelse. Traditioner. Gode traditioner. På Engstrup Mejeri bruger man stadig osteklæde i formene, for man er overbevist om, at det giver en bedre skrub. Hvis der er hemmeligheder bag ostene fra Engstrup Mejeri, så må det være modningen, temperaturen, den 125 år gamle saltlage, kulturen på lagerne, kombineret med den gamle Engstrup mælkesyre og rødkitkultur, der er fremelsket og plejet fra mejeris til mejeris gennem de sidste 125 år, og at ostene bliver vendt rigtigt. Man kan vel sige, at de efterhånden har fået en vis erfaring i at lave gode oste, der indeholder den særlige smag af det sted, de kommer fra. Sol, salt, vind, hav, jord, kultur, ost med terroir. Jo.
På Engstrup Mejeri laver de smør på den gamle måde. Dobbeltsyrende fløde, som derefter bliver kernet på gammeldags manér og æltet 2 gange. Frisk nykernet smør med en god aromatisk smag, der smager som smør gjorde i gamle dage. Engstrup Mejeri og Johnnys råvarer starter også et sted, nemlig her på Vrejlev Kloster. Fra den samme besætning på 400 sunde malkekøer. Dag ud og dag ind, år efter år, bliver kvalitetsmælk fragtet de 23 kilometer fra Vrejlev Kloster til Engstrup Mejeri. Fuld sporbarhed fra jord til bord. Men selvom man kunne tro det, så står tiden ikke stille i Engstrup. Dagligt arbejder Johnny og kollegerne intens på at udvikle og lancere nye, velsmagende, autentiske produkter til kunderne. Og i butikken Engstrup Mejeriudsalg, et af byens samlingssteder, mødes de lokale beboere med gæster fra hele verden for at købe ost direkte fra mejeriet. Det er ikke kun i Engstrup, at de kan lide osten. Alt starter et sted. Hos Engstrup Mejeri starter det med godt håndværk og førsteklasses autentiske råvarer. 1 ko, 1 besætning, 1 mejeri, Engstrup